fordi forude kan man sige, at der uden tvivl venter jeg nogle ørne kæber, hvis I ikke er vant til at grine. Det vil jeg sige. Det kan godt blive hårdt i morgen, når I vågner og lige skal have gang i det igen, men ved I hvad? Det er sgu okay, altså, ikke? Fordi det er sådan, at den her gruppe, som I kalder ind på grund, den vil sådan i den næste times tid slæbe jer sådan igennem den sportsform, som man kalder teatersport. Så kan det godt være, at nogen tænker, okay, teatersport, hvad er det for noget? Jeg er sikker på, at der er mange af jer, der kender det, fordi hvis jeg nu siger, som der står på vores plakat, så hatten passer, eller pling-bing, hvis man nu har de der sådan, små nogen derhjemme, så kender man det nok. Det her med, at man skal ønske noget. I kommer også til at ønske helt vildt meget, som vi skal bruge det op på scenen. Fordi det er sådan, at de her spillere, der kommer ind her midt, de har ikke noget manuskript. Ikke en dyt. Det eneste, som de har, det er, at de har nogle rammer at spille ud fra. Nogle forskellige discipliner. Der har vi det der teatersport ind igen med discipliner. Det kommer de til at bruge. Og som sagt, så kommer de til at bruge jer rigtig, rigtig meget. Så ja. Men det, der er lige ved det, det er, at de ikke kan gå på scenen, før de ligesom kan mærke, at de er velkomne. Så jeg skal lige høre, hvordan kan man høre, at de er velkomne, eller hvad? Jeg skal lige have fat i det der spor.
Ej, Pia, nu stopper det. Hvorfor? Altså, det er, jeg har sagt det til så mange gange. Altså, hvis vi bliver ved med at optræde med det her, ikke? Så tror jeg, der er noget mellem os. Jeg elsker ikke den sang. Jeg ved det godt, men det går ikke, vel? Men det... Altså, alle vores kollegaer og journalister mere, ved, at der er ret til, ikke? Altså, det holder ikke. Men ja. Ej, og Philip! Og Philip ikke for løn. Og vi skal have stadig her. Ja. Hvorhen? New York. Fedt sted, New York. Yes. Yes. Up to you, New York. Pirouette. Ja, frys.
Vi tog altså ikke. Hvad var? Vi tog, vi kiggede bare. Frys! Altså som souschef. Ja, tak for det, tak for det. Lige vil du bare
eller det vil være et genre. Og det skal I være med til at vælge. Derfor er det en lille så jeg skal ud til det. Nå, men ellers så kan man sige, at I kan vælge musical. Spille som musical. No. Eller børnetv. Eller gyser. Eller uberhop. Eller dum. Ja. Eller krimi. Eller dokumentar. Eller science fiction. Eller western. Så kære publikum, I får nu lov til at vælge tre forskellige genrer, som denne her scene vil blive spillet på. Kan vi få den første? Musical. Musical. Ja. Ja, kan vi få nogle andre? Børnetv, det er lovely, I love it. Ja. Western, krimi. Og western. Ja, jeg er hård med kyllingen. Jeg har valgt nu tre genrer her. Så, kære spillere og kære publikum, I vil komme til at se den her genre, som, eller den her udgave her, som musical, børnetv og western. Men vi starter stedet, for det skal man jo gøre. Så vi starter med den her musical og fedt! Fyre, og tre, og to, bare en lille den lort, den er temmelig strad og stor. Det synes jeg er noget skidt, så jeg synes, det er ganske fedt. Jeg synes ikke, det er rent. Der mangler hele den sorte kant i gang. Den så sorte dugte kant, den sorte streg og mand. Jeg er aldrig færdig med at tørre en brud. Så kan jeg komme hjem til konen, og hun kan få et. Jeg spurgte hjertet nu med et øjeblik. Man kan godt være tyk og have tynd mave. Ja, det ser man ofte. Værsgo, jeg går i gang. Og så var der det med lønforhøjelsen. Lønforhøjelsen. Jeg kigger lige igen. Nej, nej, nej. Det er slet ikke rent nok. Det er noget lort. Så har jeg gjort det stort. Du har gjort det meget flot. Men der er til jer, der nu kommer derude. Vi skal jo altid spørge. Skidt. Ja, tak. Tak for det. Næste udgave, det er så børnetv. Børnetv, vi lader sig det som børnetv. 5 og 4 og 3 og 2 og 1. Fremlandet er lokummer. Hun. Min sekretær.
Godt så. Ja. Jeg er sheriffen. Ja, det er mig, der renser toilet. Du renser nu. Sådan. Skid dig ved. Aktivt affald. Ja. Ja.
har ikke så meget at fortælle, fordi det er radioaktivt. Det gør faktisk, at jeg bliver lidt dumt i hovedet og får skide ondt i hovedet, når man har med at gøre. Det er også derfor, jeg tykker hjem på og briller. Ja, og tak! Men om man sådan ikke får tage tid, så er vi tilbage igen, og vi håber rigtig meget, at vi har tid og får nogle mange flere tilbage igen. Til, op til os. Det er en kvarters pause. Ja. Tre, to, en, go! Værsgo, prøv at...
mindst bare sådan ned. Kom indenfor. Ja, ja. Den ene med gummistøvler på. Har jeg ret i den indtægelse?
havde på forstår som der ikke fik hovedet fuldt. Kan jeg svare mig på det? Det vil så sige, at der har været én person, der har stået på hovedet under hele Roskilde Festival. Yeah. Så er det så, jeg undrer mig over, hvis det har regnet under hele Roskilde Festival, og manden har stået på hovedet med fødderne opad, tænker jeg lidt. Så kunne han godt have drømmet mig en lille smule på hans fødder, men det tænker jeg lidt, måske jeg Ha ha ha!
Se, nu er det sådan, at vi er kommet så langt, at vi er længere, end vi var før. Det kommer lidt bag på jer, ikke? Ja, tænker jeg. Fordi vi er faktisk så langt, så vi er faktisk ved at være færdige. Så derfor så vil vi gerne, indtil videre i hvert fald, har jeg altså også i scenen her. Og så vil vi gerne også sige rigtig hjertelig tak for i aften! Selv tak! Så hvis vi nu kan sige 5, 4, 3, 2 og 1.
Jamen,